vrinskede den og fik næsten ondt i hovedet ved tanken. Så er den der filurkat, og den fri og 2 fugle og 2 fan. Ja. Guldfisk. Det ser dejligt ud den her dag i hvert fald, ikke? Jeg gad da godt at bade. Er det ikke en kat? Eller en bæver eller en rev? Det er en kat. Eller en filurkat. Ja. Måske. Og et 4 ben. Ja. Sommerfugle. Ja, det Så der. Det står sådan. Nå, det er dejligt. Ja. Der er vind, det kan jeg se. Jamen det er pigen, der flyver tæppe. usynligt på slottet, ja. Wow, det ligner det. Slottet var enormt og på en gang både fantastisk og skræmmende med sin tyste store sale fyldt fra gulv til loft med de utroligste ting og sager fra hele verden. Pigen fløj forbi mægtige sabler, bjørnefælder, geværer og fint svungne vaser. Overalt var de utroligste udstoppede dyr. Der var dyr som kæmpe salamander, krokodiller med 2 hoveder, fantasanter, humbeligimper, drager, fuligotter og hapspander. Hvad er en hapspande? Hvilken en kan være hapspanden? Det er det der, det kunne være sådan en hapspande. Men det der, Det er fordi en bjørnefælde, tror jeg. det er fordi, den kan have en hapspande, så kan det måske være den der hapspande. Jeg tror, det her det er den 2 hovedkrokodille. Og den der, måske kan det der være hapspanden. Ja, det kunne være en hapspande. Eller den der. Nå, men den der har jo sådan en pande. Ja, Den der har jo en i panden. Papegøjen blev usynlig. Kort efter lød et blødt flump fra noget stort og blødt, som ramte gulvet. Hvad sker der her, brummede snottrolden. Den var blevet vækket af sin krumme søvn. Den fik øje på pigen. Dig! Tordnede den og fangede pigen med et snuptag. Nå, så du ville være med i samlingen, grønte lidt tilfreds. Så finder snottrolden den aldrig, sagde den. Genial idé, udbrød pigen og klappede hesten på skulderen. Nu skulle de bare have den flyttet. Det der, det er fjerne. Det er selv den der gik i stykker nu. Ja. Jamen, den falder jo ud og flyver op. Ingen sagde, at den skulle Ja. Og de oplevede de mest fantastiske eventyr. De her historier skal du ikke høre nu, men du skal vide, at de var de bedste venner til deres dages ende. Og sidst jeg så dem flyve forbi, sad jeg og spiste en papmelemmad af en paptallerken i et roligt fly. Snip, snap, snude, så er den historie ude. Jeg holder også en 2.